Jeg hedder Poul Hjortlund Clausen, og jeg er afdelingsleder her i Danguard Arnum. Vi arbejder med overfladebehandling af stål, og det har vi gjort i mange år, både til offshore, industrien og især til vindbranchen. Et nyere fokusområde er også behandling af emner til forsvaret, da vi også er sikre på, at vi der kan gøre en forskel. Det, der kendetegner vores arbejde, er grundighed, kvalitet, dokumentation og respekt for processerne. Vi går efter at levere overfladebehandling i verdensklasse. Når vi får en forespørgsel fra en kunde, så starter vi med at gennemgå opgaven og altid tæt dialog, så de får det, de vil have til den rigtige pris. En C5 er ikke bare en C5'er. I Arnum har vi 2 separate produktionslinjer. En til small parts og en til heavy parts. Det sikrer et bredere flow, reducerer gennemløbstiden og sænker energiforbruget. Vi har også Danmarks største IR-ovn, og det gør, at vi kan udhæve et vådfilmsmaling på under 2 timer. Det vil sige, at kunden kan levere noget om morgenen, og så står det allerede klar til montering om eftermiddagen. Man kan mærke, at vi tager faglighed alvorligt her, og det betyder, at vi kan stå inden for det, vi laver og det, vi sender videre. Vores medarbejdere har mange års erfaring og en høj faglig stolthed. De tager ansvar og gør sig umage hver eneste dag. Vi er ISO-certificeret, løsningsorienteret, rådgiver gerne kunderne om malingssystemer og processer. En anden styrke er vores fleksibilitet. Skulle vi en sjælden gang ikke kunne følge med her, så har vi mulighed for at trække på de øvrige fabrikker rundt i Danmark.